And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that Hollywood sells Californication. Hey, Sergeant Barry, while to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn, hardcore softcore. Dream of Californication. Dream of Californication. Mary McGill, be my ferry to the world, be my very own constellation. A teenage bride with a baby inside, getting high on information. And buy me a star on a boulevard, it's Californication. Ja, jeg har årsdag i dag, og jeg vil gerne have en flaske buket. Nogle specielle ønsker? Nej, bare for det. Prøv lige. Hey! Hey, hvad så? Hey, hvad så? Jeg står her lidt kniværende, jeg har fået stjålet mit punkt, og jeg skal købe en buket til min kæreste. Så jeg tænkte, om du ikke havde nogle penge eller noget. Jo, klar. Men jeg tror kun, jeg har en 50. Men det er fint, men tak skal du have. Vi ses, ikke? Vi ses. Hej. Nå, hvad finder du ud af så? Jeg har kun den her. Hvad kan jeg få for den? Ja. Så kan du da få den her. Ja, hallo? Hey, hvad så? Øl i dag? Jo, det kan vi da godt. Jeg tror, jeg har noget tid til års, faktisk. Ved den blå bro, siger du? Jo, det kan vi da godt. Jo, det bliver da fedt. Ja, vi ses. Hej. Hey. Hey! Du kan bruge sig hele, hva'? Ja, det er til kæresten. Du sagde. Hey. Goddag. Hvad er det til mig? Det er det i hvert fald. Tak skal du have. Skål. Hvad så? Har det været en god årsdag? Ja, det har simpelthen været udmærket. Vi har bare ikke været sammen endnu. Hun kunne ikke før i aften. Nå, men det var da underligt. Jeg synes altså, jeg så jeg spise middag nede på Café Borg. Men jeg vil ikke forstyrre det. Sådan. Men det har nok ikke været jer så. Nå. Det forstår jeg da ikke, fordi vi har da ikke været ude i dag. Nå, men jeg er rimelig sikker på, at det er hende, men du sagde med ryggen til sådan, jeg har nok taget fejl. Det er nok meget mig. Jeg tror, jeg skal smutte nu. Hej.
Jeg så mig ikke om, for det hele var forbi. Kunne skrige med det sidste af mit liv på en cykelsti. Men hvad kan man gøre? Du er din egen herre. Efter det alt, så kan det ikke blive meget værd. Ingen penge, ingen kvinde, ingen ting uden seng. Og det kvæm din flyttekasse som hjem. Jeg har en paraply til at søge ly. Hvis der kommer en by, så kan jeg sidde der og drømme lidt om sommeridyl. Nogen sagde, man ikke kunne sove i byen, men giv mig tag over hovedet, så kan jeg sove på ny med en dyn, uden at vågne op og være syg i sjælen i hovedet.